Louise Burgaard er den yngste spiller på det håndboldlandshold, som lige nu deltager ved Europamesterskaberne i Serbien. Og alligevel er hun allerede en af de mest markante profiler. Det er der altid det store smil på Louise Burgaards læber. Det er måske lidt blevet et kendetegn, men jeg kan ikke lade være. Et smil, som siger alt om den 20-årige håndboldspillers personlighed. Jeg er måske lidt en spredbasse. Til tider naiv og distræt, men også meget kærlig og ved mine medmennesker det bedste. Følelserne sidder altid uden på trøjen, når Louise Burgaard befinder sig der, hvor hun trives bedst. Hun er jo ligesom hun er på banen, meget umiddelbar og følelsesmæssig og en glad pige. Hun er meget dedikeret, meget agerig. Hun er en dejlig pige, altså hun falder godt ind i gruppen og giver god energi til hele gruppen. Håndbold har altid været den store passion. Jeg skrev altid i alle veninderbøgerne, at min største drøm var at blive professionel håndboldspiller. Og nu står man her som 20-årig og ja, har nået det. Siden hun i sommer blev student, har hun endda været det på fuld tid. Sov, spis, træne. Sov, spis, træne. Vær sammen med nogle venner eller kæreste, og så sov igen. Idolet er håndboldlegenden Anja Andersen, som også har fået øje på talentet. Jeg synes, hun har gjort det rigtig, rigtig godt. Hun er en meget, meget spændende spiller med et utroligt stort potentiale. Ens forbillede siger pæne om en, det rammer dybt inde. Om Louise Burgaard kan følge i Anja Andersens fodspor ved tiden vise, men en ting er sikkert, hun tager den med et smil. Se kampen mellem Danmark og Makedonien her på TV2, det er fra klokken 20.